ukrudt, råbrudt, udbudt, udskudt, udødeligheden, utvivlsomt, ubrudt. De kan ikke skydes ned, de kan kun skyde op, skyd dem op. Kom nu med, når vi tager videre. Kom nu med, når vi tager videre, tager videre. Hvordan er det at sidde i bestyrelsen? Det er rigtig fedt, rigtig spændende og lærerigt, og man får en masse ansvar. Det er rigtig fedt. Man føler, at man virkelig får et rigtig godt sådan, billede af, hvad dagsværk er for en størrelse, og man får lov til at få noget indflydelse. Så det var virkelig en god oplevelse. Spændende. Det er det fedeste fællesskab, man får. Man kommer til på hinanden på en anden måde, man plejer at gøre med sine venner. Det er helt vildt fedt. Ja, det føles så vildt at have så meget indflydelse, og bare sidde sådan og vide, at det er os, der sådan, virkelig sådan har ansvaret. Hvordan organiserer I arbejdet i bestyrelsen? Vi har nogle arbejdsgrupper, hvor vi har inddelt os efter forskellige områder, der skal gøres noget på. For eksempel havde vi en årsskriftgruppe, der arbejdede på at få lavet et årsskrift, og vi har en international gruppe, der har arbejdet med internationalt arbejde. Så er der også postgrupperne. Altså, hvis der bliver sendt noget ind, så er der postgrupperne, der tager og siger, det her er blevet sendt ind, det skal vi snakke om. Og så er der også nogle ting, som bare skal gøres på forskellige tidspunkter. Papir, der skal sendes ud. Og, ja. Men det er rigtigt, folk er rigtig gode. Det er jo ikke sådan, at man... Så er der de søde opfølgningsgrupper, så skriver de jo til en, hvis man skal stilling til det. Og Aske, vores projektsekretær, skriver, så det er jo ikke... Alle i dagsværk er rigtig gode til at skrive, når der er brug for det. Ja, der kommer sådan forskellige tidspunkter på, hvor man skal fokusere rigtig meget på nogle forskellige ting. Og så fokuserer vi rigtig meget på stormøderne, fordi det er bestyrelsen, der skal arrangere det. Hvad er jeres bedste oplevelse i bestyrelsen? Og jeg tror, jeg har lige været ude og snakke med de projektstillere til stormøder, været ude og snakke med Landfaglig Samvirke og Kære og SOS Børnebjørn og Dansk Flygtningehjælp. Jeg tror faktisk, at jeg snakker med dem og kontakten med dem og sådan at forberede, at de kommer ud til stormøder. Det tror jeg faktisk var en fed oplevelse i hvert fald. Det har været at få lov til at skulle tage stilling til nogle ting og tage nogle beslutninger om nogle ting, som man ikke nogensinde ville få ellers, når man er vores alder og sådan er der, hvor vi er. Og også i bestyrelsesseminaret, hvor du bare har 4 dage sammen, og på efterskole, hvor du bare er isoleret, og netop både kan drikke øl, men også sidde og holde rigtig møde klokken 1 om natten, og virkelig sådan, det kan sige, men virkelig fællesskabet og komme tæt på hinanden, og sådan, det tror jeg faktisk var en allerfedeste oplevelse, de 4 dage sammen. Helt sikkert. Hvad vil du gøre, hvis du kun havde 1 dag tilbage i bestyrelsen? Jeg tror, jeg vil købe nogle chokoladekiks og brygge noget kaffe, så vi kan få et hyggeligt møde. Jeg vil lave noget virkelig lækker vegetarmad, og så hen sidste aften med de andre. Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil klappe de andre på skuldrene og sige tak for et godt år. Jeg tror, jeg vil drikke en sidste gammel dansk med de andre. Jeg tror, jeg vil lave en super fed overlevering. Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil spise noget feta med nogle af dine spillere. Jeg tror, jeg vil lave en rigtig fed dagsorden. Hvad Gunvor vil gøre? Jeg tror, hun vil være ost. Fuck, var det fedt. Fuck, hvor var det var så fedt. Jeg så fucking højt at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja det var big time. Så ryst din røv til dem der. Hvad fanden skal jeg sige? Det var så fedt bare.